har vi en halv omgang mere nu. Så har vi en halv omgang mere. Jeg har lige været forbi der, hvor vi... Ja. Ja, vi kan nok køre ned til der ved... Hvad hedder det? Der vi plejer at starte, eller der vi startede i går. Ja. Jeg skal ved det. Så vi tager den derfra. Ja. Det ved jeg. Hvad er det stemmen for? Jamen, så må han jo... Hvad er nu sket? Han tror, at den kæde, den blev sammen sig selv. Åh, for helvede. Regner med. Jeg har værktøj med. Han står og venter, at der er en, der samler kæde for. Ja, det er jo fandme god, man tog du an. Martin, har du noget at samle kæde med? Prøv lige at kigge i de sandflasker, der er samlet kæde med, ja. Jo, aha. Her er kædesamler her. Ja, vi har en kædesamler og så en ejendomsmætter. Det er fandme ingen god cocktail. Nej, fy for helvede. Her er kædesamler her. Det kan være, vi er heldige. Ja, men for helvede, hvem har handsker? Ja, er der nogen, der har en 5 i handsker? Vi kan lige så godt beholde den derude. Kan du trække den op der, Jan? Ej, jeg vil tage den i der. Okay, hvordan kan det være? Jeg siger, hvor der er, vi kan trække lidt. Vi kan trække den ud i. Nej, den. Du kan den. Jakob, hvor lang tid tog du ind i skov rundt sidste år? Sidste gang du går? For nogen for det om det? Ja, men det kan jeg lige prøve at se. Jamen, hvad tog det? Kan man tage pause? Jeg tror... Ja, det går pause. Ja. Nej, det kan vi prøve at se nu her. Jeg fik også med, at vi kører og har en gennemsnitsfart. Det tror jeg. Jo, men i går... Nej, det tror jeg, fordi i går havde vi hele vejen en gennemsnitsfart på 16. Hele tur? Ja. Ja, men du lever jo over... Ja, han har jo bare kørt. Jamen, den går selv på pause, Christian. Den går selv på pause, når det er sådan. Ja, men det er inden du holder helt stille, Jakob. Nej, 2 kilometer. Nej, så hvis du kommer over 2 kilometer, så kommer du på pause. Så kan du den være kørt stærk i snit, så tæller den, når du kører bag. Hvordan ser det ud? Vi skal have den der af, den der... Vi kørt i 50 minutter. Vi kørt 16 kilometer. Du skal have den led af. Nej, du er 8. Så Har du den der kædesamler? Eller skiller? Det er langt i forvejen, kan jeg sige det. Nej, jeg ved. Alternativet der er du kommer til at søge. Du er nødt til at tage. Nu kan jeg bare tøjte til dig. Det er hvad den her skal have, så. Den der. Den der. Ja, den skal vi have. Den der. Ja, den der, ikke? Jo. Jamen, så skulle I da bare tage at køre dem med at køre. Det tager jo alligevel. Det ved vi da alle sammen. Det her. Det tager kun et splitsekund. Vi er lige ved at være færdige. Det går meget frem nu. Har du en kædesamler? Ja. Så får du lov til at lægge det hele ud på. Så hårdt, Jan, at det trænger det. Ja, det kommer helt bag om mig. Det skal du hjem og fortælle familien. Hold lidt længere. Hvad fanden... Hvor Det er faktisk anden gang eller tredje gang. Men du gør det ned I Havnstrup. i Blåbjerg også. Har jeg gjort i Havnstrup? Hvad med den anden der? Den er sådan, den skal være. Det er faktisk rigtigt. Nå, det er den der også, ja. Ja. Men det var januar. Det er tredje gang. Nej. Det her i år. Det er Blåbjerg. Nå. Nej, hvornår er det ikke? Så tog du skæb ud i dag, Bjerg. Ja. Det er sammen med brænde. Det bliver faktisk ikke kort af det her gang. Nej, det er faktisk ikke. Jo, vi mister den ligger ved. Der kommer en på her jo. Ja, på sådan 2 år. Nej, en. Det her Jakob, det vil jeg aldrig ændre for. Vi glemmer heller ikke. Så er den på der nu. Jeg er sikker på, at den vinder rigtigt alt det der. Ja, det håber jeg fandme, nu har vi. Hvad er det her for?
Nej, det gør han fandme da. Hold kæft, mand. Ja, nu har de har jo bare... Der er 2 led her, dem samler vi bare. Ja, det vender der helt af helvede til. For fanden da. Prøv lige at tage et billede af det der. Her er Ole. Har du ikke en kamera? Ole! Nej, jeg har det er sådan noget kært. Ole, nu får du beskidt fingre, det var ikke meningen. Nej, det synes jeg fandme gerne også. Hvad er for noget billigt pis det her? Det skal vi altså have taget af igen, det der. Prøv at køre med. Vi kan ikke miste... Hvordan får du dem her skilt af? Simpelthen, det er fysisk umuligt. Nej, det Nej, ja, sådan der. Jeg glemte det. ja, ellers så skal vi have ham med et stærkt finger her. Han giver mig så. Ja, jeg ser, hvordan det skal gøres. Jeg har aldrig set sådan det, man kan åbne sådan. Det kan man da med det der. Det der siger det fysisk umuligt. Har I en kagesamler mere, så kan vi da tage og bringe op et sted med. Det ser jo godt der. De er bare svært skille her igen. Kommer EDB-nørden. Det er bare lige en megabyte ram, der skal ind. Sådan. Sådan en mangler vi lige at have i. Hvad skal jeg se det skille med igen? Kan man få det? Nej, en kæft. Ja. Nej, jeg har set det igen. Kan du også Ja, den er lige ved at komme der. få sådan vejkning i, hvordan kagen skal sidde, der er lamineret? Du skal den der politikens cykelbord, ellers skal du være med, Jan, når du cykler der. Den kan man faktisk ikke få længere. Den De er der. udsolgt. Ja. Det må Karine købe. Karina, hun har hamstret dem. Jeg har brugt en gammel fiskestang. De er kraftedeme nogle nær. Nej. De er bare nemt skille her igen. Pikhoveder. Pæk hovedet lige for. Det var højt ud. Jamen, der står 2 klyner der. Så nu er vi klar. Jamen for helvede, hvad fanden er det? Fortæl det lort. Har jeg ikke nogen markonøje, man skal give fandme der skille andet? Ja, Det er når det vender over. Jeg skal godt se, hvordan de skal sidde der. Skal vi tage en sted fra? Mere. Jamen, jeg skal nok betale for den. Ja. Hvor mange har du? Det bliver en af kædesamler, ikke? Kagesamler, ja. Skal vi tage en mere? Ja, det er vi nødt til. Du kan bare så kan du bare vente om at bruge den samme igen. Du kan sende kagesamler i. Nej, det er jeg erfaring med. Jo. Skal så rundt. Det er bare Ja, men det er også det, jeg prøver. vi skal næsten nå at prøve alle sammen inden. Nej, de er brugt. Når de er nødt til det. Jeg tror Bjørn han kan. Det går fint. Det er godt, at kvinder er ude over den tur her. Vi har da nogle kvinder med. Hvor er du Det er jo med? lige imellem. Ligger der. Hvor er Jan med ud? Kan jeg tager den her, den der også? Hvornår kom? Jeg har sådan tilbudt dem der på. Nu er vi lagt. Jan, du skal lige melde dig over ude ved Johannes til næste år. Kvinde, kendt din cykel. Det der, det er... Vi vil nu gerne se jer en gang til. Jamen, hvordan fanden har I gjort det her? Vi har gjort noget. Nej. Det sagde da rigtigt nok før. Nej, det gjorde det sæt med. Ja. Prøv at se, den her, den skal jo rundt her. Hey. Den skal i hvert fald sidde herhen. Det er jo aldrig selv fundet ud af, Jan, det der. Jeg synes også, det bliver godt, Jan. Jeg synes ikke, det så helt forkert ud, da han fik klikket sammen. Så skynd jo med en samler. Det kan være lidt forkert. Prøv lige at tjekke, Jan. Aha, jo den der Lige helt af hen foran. Helt finde, så er en møg kår. Sådan der. Sådan der. Fik I en? Du skal lige have en i der også, der, Jan. Nu ved jeg, det er ikke.
Ja, vi skal til at vide. Så ud og en lille klang i bag der, så er det så stram. Vi skal have jakke over nu, du. Det bliver for ud over landevejen. Så skal vi finde det her i sol igen. Hvor hold det lige. Vi skal... Nej, I har det her. Rundt med. Nej. Jeg tror bare, han var træt. Altså, inden vi... Altså, er det? Er vi sikre nu? Ja, du har den udenom der. Og skulle vi se, at du har den der rundt om Ja, der. det kunne jeg fandme heller se. Ej, det var fandme Vi ikke skynder det. os at køre, så kan vi sige, du kører sidst igen. Ja, for der er de på den her rundt forbi. Det er godt nok. Den bakker jo. Det har du faktisk været med til, Jan. Det er godt, vi har en billede af. Ja, det kan godt sætte ned til Niels, det er den første klubplads. Første billede. Vi er tidlig på det i år. Det er da svært at komme op igen herfra. Jeg er snart helt færdig. Kan du tage den på sølvhuden til her? Så her er det. Det er 2 kilo. Det var han ved lige for, at han Vi finder noget nyt. Og det er godt, jeg har filmet det hele. Jeg har ikke fået taget kamera til. Hvor er det den vej, de kører fra? Hvor skal vi hen? Skal vi køre en færdig, eller skal vi køre ud? Det er der, vi der kører forbi. Ja, det gjorde vi her for 100 meter siden. Vej, den er lige derude. 10 minutter i 12. Vi kan da bare nogen klæder begynde lidt på. Men vi kan jo bare, der er en kvarter, så er vi jo nede ved, Så er vi nede ved der, hvor vi startede i går. ja, nede ved det der sejrs samler. Skal vi køre derned? Ja.